Hallo? Er der nogen, der kan høre mig? Er lyd og billede, som det skal være? Skriv gerne her i chatten, så jeg kan se, at jeg ikke bare sidder og snakker med mig selv. Det vil være super fint lige at få at vide. Om alt er, som det skal være. Der går lige et par sekunder, før jeg kan se. Ja, Lise. Super. Hej Lotte. Er billedet lidt uklart? Er det også det ved dig, Lise? Alt ok, skriver ingen Lise. Det er super. Det kan godt være, at den lige skal kunne følge med. Jeg kører ellers med mega høj hastighed her. Jeg har stjålet internettet fra hele familien. Så kan de sidde der og græde. Hej Ulla. Hej Mette. Hej Helle. Hvor godt. Det er godt, det virker. Det er super. Det er så fint. Lad os lige give den, give den lige et par minutter, så vi lige får lidt flere på. Det er jo sådan, at det her det bliver jo optaget, så det er jo ikke sådan, at man behøver at skal være live på her ved os lige nu. Alle dem, der er tilmeldte, får det tilsendt efterfølgende, hvis man også har nogen, der måske man tænker, man måske har fundet lidt inspiration, som andre vi har godt er at vide, så kunne man jo vise det til dem. Så det er jo smart, at det bliver sendt til jer senere. Det virker som om, at det ser fint ud. Ja. Er der nogen herinde lige nu, som ikke kender mig særlig godt? Men som gerne vil. Jeg kan se, nogle af navnene her kender jeg ikke. Sådan lige. Jeg tænker, der er nogle nye herinde. Det er jo dejligt. Der går som sagt lige et par sekunder før, at jeg kan se jeres kommentarer. Så det er ikke kun fordi, at jeg er langsom. Ja, Elise, det er første gang, du møder mig. Det var da dejligt. Lotte, det er også første gang, og Marianne er også ny. Det er dejligt. Åh, det er hyggeligt. Og Tina er også ny. Ja. Hej Mette. Du er ikke ny. Lotte er også ny. Ej, hvor fedt. Nogle gange så kan vi sidde med 70 nye og 30 gamle, og det bliver også en fed blanding. Og jeg tænker sådan, oh my god, hvorfor gider de 30 gamle at blive ved med at sidde og høre på mig? De har hørt på mig i 1000 år og har været på forløb og så videre og så videre, har set på mig hver eneste dag. Gider de da virkelig at blive ved? Men jeg bliver også glad jo. Ulla skal hun er ny og læst på min side. Dejligt, Ulla. Og Mette, hun tager det ligesom en gang pep talk. Det er jo det, Mette. Det er godt lige at få hanket op i busserne en gang imellem, når de er ved at blive for store. Tine skriver, at hun også er ny. Hej Tine, dejligt at møde dig.
Og det kunne være fint, hvis jeg også lige kunne se jer. Er det ikke rigtigt? Hvis der var sådan en funktion, at man lige kunne kigge ind i stuen. Se hinanden. Jeg sidder jo i min stue. Jeg har lige sendt min mand afsted efter en tetang. Fordi lakridsen, hunden, den døjer med dager. Og grunden til, at jeg siger på den her måde, min mand, det er jo fordi, at som nogle af jer måske ved, det er, at jeg skulle have været gift her den 22. august med det helt store skud og dikkedar og så videre. Og så på grund af den her coronasituation og så videre, har vi så besluttet os for at udskyde det. Og så gik vi simpelthen på rådhuset. Bare Michael og jeg. Og det havde jeg slet ikke regnet med. Det overhovedet var spor og romantisk. Fordi jeg havde jo... Det skulle jo være alt det her kæmpe store vilde og så videre. Men det var faktisk rigtig, rigtig, rigtig romantisk og meget rørende. Så nu har jeg fået mig en mand. Frem for bare en forlovet eller en kæreste. Og så næste år, så skal vi så have det helt store skud. Selvom jeg lige brugte 2,5 dage på at tude over det, så er det jo rigtig, rigtig vigtigt, hvad det er, man tænker om det. Tak, Marianne. Jeg synes jo sådan lige de første, lige da vi var tage beslutningen, der synes jeg, det var helt forfærdeligt og græd rigtig meget. Jeg var ked af det. Og så begynder jeg ligesom at arbejde med de her tanker. Hvad tænker jeg om det? Kan jeg finde nogle fordele ved det? Og lige pludselig, jo mere jeg arbejder med de her tanker, som vi også gør meget her i det fede liv, så kunne jeg lige pludselig se en masse fordele. Jeg bor på en gård i Romalt, lige uden for Randers. Og der er en masse ting, som vi gerne vil have lavet, fordi vi skal faktisk vise hjemme på den her gård. Tak for det, tak Mette, tak Jette, tak Ulla. Og dejlig Lise, tusind tak. Når så mange ting skal laves, så tænkte jeg, så får jeg måske også en mand, der er knap så stresset. Og prøv nu at se her. Det, der er lidt sjovt ved det hele, ikke også? Det er, nu nævner jeg det her for jer. Og når, nu har jeg lige fortalt, at jeg gik og tude det i 2,5 dag. Og så, nu hjælper I mig til at tænke positivt om det. Og opfatte det som noget mega fantastisk. Og det er noget af det, som er så interessant, som vi også skal ind på her i dag. Det her med tanker, hvad vi tænker om tingene. Hvordan vores oplevelser bliver, når det er, at vi tænker positivt, frem for hvis vi tænker negativt. Tak, Anna Dorte. Tak, Tina og Tine. Og, ja, egentlig, det var en god beslutning. Det var det. Vi har også nogle af vores gæster, som er i risikogruppen. Og det, som der er med det, det er, at via mit job, som jo ikke har følt som et job, så kommer jeg i kontakt med rigtig, rigtig mange, mange, mange hundrede mennesker. Flere tusind mennesker hvert år. Og så er der nogen, der kommer ind. Virkelig, virkelig, virkelig ind. Og den her store dag, den vil jeg jo rigtig gerne dele med rigtig mange. Så det, der var ideen, det var, at vi skulle vise ude i haven, og så skulle vi holde en stor, kæmpe stor reception med rigtig, rigtig, rigtig mange mennesker af nogle af dem her, som kommer så tæt på. Det bliver helt rart, at det bliver også træls. Så det skal jeg ikke snakke om. Men det kan vi jo ikke, når det er, at der ikke er åben på de her store forsamlinger heller. Og så bliver det jo igen sådan noget halvt noget. Så det er jo vigtigt at tænke nogle rigtig, rigtig positive tanker om det. Fordi så bliver vores oplevelse også helt anderledes. Jeg skal lige se, hvad sker der her. Tak, Charlotte. Tusind tak. Hvor er I søde. Så bliver det jo alligevel en god dag. Og jeg har jo fået sådan en fin forlovelsesring her af min mand, og nu skal vi så ned og se på ringen her på tirsdag.
Og så skal vi så finde ud af, om vi skal have dem på, eller hvad vi skal, eller om vi skal vente, eller hvad vi skal. Det er også ligegyldigt. Det er ikke det, vi skal snakke om. Vi skal snakke om, hvordan man ændrer sit liv på kun 3 uger. Hvordan i alverden gør man det? Det er der jo ikke et entydigt svar på. Det er jo, der er en masse ting, som vi skal snakke om, og vi skal igennem her i dag, som omhandler det. Lige om lidt, så lægger jeg en lille slide op her på skærmen. Det vil sige, at jeg kommer ned i hjørnet, så I ikke så godt kan se mig. Og så kommer den her slide til at fylde det meste af skærmen. Og det er fordi, der står nemlig nogle ting, og der er også nogle billeder, der er sådan lidt forskelligt. Og det har vi erfaring med. Det virker rigtig godt, at man hører mig snakke og fik med arme og ben. Og samtidig så kan følge med på den her slide her. En anden ting er, det er, at som I kan se, så kan I jo skrive til mig undervejs. Og jeg skal gøre, hvad jeg kan for ligesom at få svaret. Men det gør, at jeg sådan lige skal skifte frem og tilbage. Så jeg prøver ligesom at passe det ind. Og der går som sagt lige, ja, der er lidt forsinkelse på, så jeg kan ikke se kommentarerne i samme øjeblik, som I sender det. Ja, er vi klar for det? Prøv, I kan godt sætte jer godt til rette, skulle jeg til at sige. Fordi, og holde tungen en lille smule lige i munden, fordi vi kommer igennem rigtig mange ting. Der bliver mange aha-oplevelser. Der bliver måske også lidt med at få rykket lidt på vores sandheder. Fordi det, som jeg jo egentlig præsenterer for jer her i dag, det er min sandhed om sundhed. Det vil sige, det er min oplevelse. Det er min erfaring. Det er den her overvise erfaring, jeg har med at arbejde med syge og overvægtige mennesker. Som jeg skal prøve at korte ned til en time til halvanden her. Så det kan, der kan godt være lidt smæk på. En anden ting er, at for jeg ligesom ved, hvad jeg har med at gøre her, og for ligesom at lære jer lidt at kende, så kommer jeg til at stille nogle spørgsmål undervejs. Og der vil det være super fint, hvis man lige kan være hurtig på tasterne, og se, om der er nogle af de her ting her, man genkender. Det gør også, det er nemmere for mig og ligesom at pejle mig ind på, hvor I forskellige I er. Ja, er vi klar på det? Så kommer der en slide på. Den kommer her. Og vi er stadigvæk med. Yes. Så, når vi gør noget andet, end vi plejer, så får vi også et andet resultat, end det vi plejer. Jeg kan lige gå tilbage her. Er billedet utydeligt, Jytte og Marianne? Prøv, det er da mig, der hopper rundt. Den kan ikke følge med. Det, I lige kan gøre, det er, at I kan prøve at logge ud og logge ind igen. Det kan være, at det virker. Ellers så må I lige skrive igen. Men uanset hvad, hvis I kan høre mig, det er det, der er vigtigst. Fordi jeg kommer til at snakke om alt det, der står på de her slides her. Så vi kan godt være med, selvom at det ikke står helt nævskarpt. Men når vi gør noget andet, end det vi plejer, så får vi også et andet resultat, end det vi plejer. Og hvis man lige tager den her sætning her, og lige tænker en lille smule over det, så har vi tendens til os mennesker at blive ved med at gøre de samme ting igen og igen og igen og igen. Og så forvente at få et andet resultat. Og sådan er det bare ikke. Altså, det sådan fungerer verden ikke. Så derfor bliver vi simpelthen nødt til at gøre noget andet, end det vi plejer, for at få et andet resultat. Og det er det her, at gøre noget andet, end det vi plejer, som vi skal snakke om i dag, som jeg præsenterer for jer i dag. Vi skal snakke om, hvem jeg er. Så skal vi snakke om, hvordan vi spiser som samfund. Så skal vi snakke om hormonelle ubalancer.
vi skal snakke om det her med, hvorfor en kalorie ikke er en kalorie. Så skal vi snakke om, hvorfor det ser så skidt ud, som det gør med os alle. Og så det her med, når vi gør det samme, som vi plejer, så får vi også de samme resultater, som vi plejer. Og så skal vi snakke om, hvad det her forløb er, som vi starter på mandag til halv pris. Det vil sige til 599. Det er meget billigt. Vores grundforløb på 6 uger, som vi starter med 6. uge, det koster 2500. Så man kan sige, at det er meget, meget billigt for, for 3 uger, det her. Det der, det er amour. Meget, meget dårlig makeup. Jeg er datter af en kosmetolog, så hun var ikke videre stolt, min mor og mig. Jeg er kommet lidt efter det, med tiden. Vi har aldrig spist så fedtfattigt, som vi har nu. Og vi har aldrig været så overvægtige og så syge. Er det ikke rigtigt? Altså, et eller andet sted along the way, der er det altså gået galt. Det går ikke så godt. Det ser skidt ud. Mange af os altså har en eller anden form for sygdom eller stress i kroppen. Mange af os lider af alverdens ubalancer, allergier og tarmproblemer og hudproblemer og autoimmun sygdomme og gigt og kræft og diabetes og så videre så videre. Det ser rigtig, rigtig skidt ud. Og vi har aldrig spist så fedtfattigt, som vi gør nu. Man kan så sige, at det er selvfølgelig noget, der er begyndt at vende lidt. Og det er jo selvfølgelig også noget, som vi har været med til at skubbe den her, de her overbevisninger her, vi har om, at fedt det er farligt. Jeg startede min egen rejse mod det fede liv for mange, mange år siden. Jeg var meget syg. Jeg havde fibromyalgi. Jeg havde diabetes. Jeg var stofskiftesyg. Jeg havde tarmproblemer. Jeg havde inflammation i hele systemet. Jeg havde virkelig mange problemer med min hud. Jeg døde med mit hår faldt. Altså, jeg tabte mit hår. Og så var jeg overvægtig. Jeg havde dog held med at tabe mig ind imellem en lille smule. Og så snart jeg bare begyndte at kigge på noget mad igen, så tog jeg det hele på igen og mere til. Og sådan kørte mit liv i mange år. Og faktisk en dag, så kom jeg dertil, hvor jeg tænkte, at hvis det er sådan her, det skal være, så er jeg faktisk ikke rigtig sikker på, at jeg har lyst. Og det er jo selvfølgelig noget af en, det er noget af et sted at komme til. Men for mig, der satte det også skub i nogle ting. På den måde, at jamen, for fanden, så bliver du jo nødt til at prøve at gøre noget andet. Fordi alt det, du har prøvet, det virker ikke. Jeg prøvede alle slags skure. Jeg trænede 6 dage om ugen og havde dårlig samvittighed den 7. dag. Jeg slog mig selv oven i hovedet. Jeg kørte op og ned i vægt. Jeg havde det ekstremt, ekstremt dårligt med mig selv. Jeg var helt spiseforvirret. Jeg var sikker på, at jeg havde spiseforstyrrelse, fordi mine tanker gik så meget på mad, og det jeg ikke må spise, hvornår jeg skulle spise igen. Og alligevel så kunne jeg bare overspise helt vildt, når jeg bare ikke kunne holde ud og sulte mig selv mere. Og det er sådan kørt op og ned, op og ned, op og ned. Og så fandt jeg en eller anden kur, og så prøvede jeg den. Og det kan godt være, at den virkede i en periode, og så stoppede den med at virke. Ofte fordi den simpelthen var for umulig at overholde. Men det jeg fandt ud af, det var, at det der var fælles for alle de her ting, jeg havde prøvet, det var at spise fedtfattigt. Og så tænkte jeg, okay, men det virker jo så tydeligvis ikke. Så nu kunne jeg så prøve at gøre det modsatte. Så jeg begyndte at spise noget mere fedt. Og så skar jeg i det her, jeg kalder tapetklister, det vil sige, altså pasta, ris og hvidt brød osv., at det vidste man, det har man vidst det i mange år, at det ikke ligefrem var super godt for noget. Alligevel så spiser vi det i kæmpe store stil. Og det er jo fordi, vi ikke spiser det i det fede liv, vi spiser det bare på en anden måde, end det, som vi ellers har gjort, hvis man kan sige det sådan. Og
Og så begyndte jeg bare at tabe mig. Og jeg begyndte bare at få det meget, meget bedre. Og lige pludselig havde jeg ikke behov for medicin. Jeg kunne skære min medicin, og til sidst så havde jeg slet ikke behov for medicin. Og jeg ved ikke, hvis der er nogen, der har fibromyalgi, så ved man, at det er en rigtig, rigtig slem fætter. Så har man det rigtig, rigtig svært i kroppen og ondt mange steder. Jeg havde jo også diabetes, så lige pludselig havde jeg ikke behov for medicin for det. Jeg havde også en konstateret stofskiftesygdom, og på et tidspunkt så havde jeg heller ikke behov for det mere. Og jeg tænkte, hvad søren sker der dog her? Og faktisk så havde jeg ikke rigtig lyst til at fortælle om det i starten, men folk kunne jo se på mig, at min hud blev flot, og mit hår blev pænt, og jeg strålede, og jeg blev slank, og jeg har jo halveret min vægt. Og det er jo helt vildt, så hvad søren er der sker med hende der, Patricia Højbo? Og jeg havde ikke rigtig lyst til at fortælle det. Men så en dag, du ved, altså folk kom jo og sagde, hvad har du gjort? Og jeg tænkte, prøv, jeg skal ikke sige det her til nogen, fordi folk tror, jeg er sindssyg, når jeg siger, at jeg sidder og spiser smør. Og jeg begyndte at spise bearnaisesovs og alle de her ting her, som var fyfy. Men vi skal jo lige være opmærksom på, at det her, det er jo så 20 år siden, ikke også, hvor det virkelig, altså, hvor fedtforskrækkelsen var virkelig, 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 virkelig opadgående, ikke også? Så det var jo, man var jo næsten helt bandlyst, hvis det var, at man ikke fulgte alle de her aerobic kostråd. Og så begyndte jeg sådan at fortælle sådan dem, veninder og så videre, om det. Min far var den første, der blev kastet ud i det fede liv her. Og så begyndte jeg at hjælpe sådan veninders veninder. Til sidst så var der bare ikke flere timer i døgnet. Og så blev jeg simpelthen nødt til at sige min job op. Jeg er uddannet tidernes morgen, er uddannet grafiker. Og jeg så sidenhen læst til livsstil og sundhedscoach. Og har læst alt forskning. Jeg har læst biologi og kemi og fysik. Alle de her ting, som der ikke nogen andre, der gider at læse. I bund og grund så er jeg faktisk en lille nørd. Jeg er en lille tyk dreng med briller. Så når I andre I ligger på sofaen om aftenen til en god film med en pose læskestar, så ligger jeg og læser det nyeste forskning. Og sådan er det. Og det er jeg ikke flov over. Det er bare sådan, det er. Det er min interesse. Og man kan sige, at min fritidsinteresse blev lige pludselig mit job. Og de sidste 3 år er det fede liv, sådan som vi kender det nu. Hvor vi afholder de her store, vi har de her store hold rundt omkring i hele landet. Holder forløb over det hele. Vi har hovedsæde i Arena Randers i Randers. Og så har vi filial i København. Og det er jo helt fantastisk. Det er meget, meget taknemmelig for at kan leve af at hjælpe mennesker. Hvor vildt er det? Vi har 12 mentorer ansatte. Vi uddanner selv vores eget personale til at arbejde hos os. Så det er en det er meget, meget god kvalitet, vi tilbyder. Det kan jeg sagtens sidde og sige, selv uddannede folk. Men sådan er det, så ved man, hvad man får. Ja. Og sådan kom det fede liv til. Det er en solstråle historie. Ja. For at skal i gang med alt det her guffeliguff her, som rykker noget af det så her, at det er super fint, hvis når jeg har gennemgået nogle af de her typer her, vi kommer til lige om lidt, så er det rigtig fint, hvis du lige gider at skrive, om det er noget, du kan ikke genkende til. Ja, så går vi i gang med at spidse ørerne. Det første, vi skal snakke om, det er hormoner. Hvad er hormoner? Hormoner tænker vi, at det er sådan noget, det er sådan noget med pubertet, og det er sådan noget med store muskler, og det er sådan noget med, at kan du gravid, og så sådan noget teenage noget. Men hormoner er meget mere end det. Det er også det, men det er meget mere end det. Det er hormoner er sådan nogle små budbringere, sådan nogle små postbude, der suser rundt i vores krop, og hele tiden sender nogle signaler. Og de her signaler har vi behov for at i balance, for at vores krop kan fungere optimalt og være i balance. Hvis det er, at vi har rod i de her hormoner, så har vi ikke en velfungerende krop. Derfor er det ekstremt vigtigt, at vores hormoner er i
balance. Og det skal vi nemlig snakke om nu. Hvorfor det er så ekstremt vigtigt. Der er fire hormoner, der er afgørende for, om vi taber os, eller om vi tager på. Altså for at vi kan tabe os, så er det afgørende, at vi har insulin, kortisol, stofgift og østrogen i balance. Ja? Ellers så vil den her, så vil vi ikke have en krop, der fungerer optimalt, eller er slank og stærk, og i det hele taget har det godt. Og vi vil virkelig have tendens til at blive overvægtige, og have fedtet placeret forskellige steder på kroppen. Og det er det, vi skal snakke om nu. Så gennemgår jeg lige det, vi kalder en insulinubalance. Det vil sige, at hvis vi har ubalance i vores insulinproduktion, så har vi nogle forskellige symptomer på det. Ja, og nu læser jeg dem lige op, så er lige tungen lige i munden, og så skriv lige, om det er noget, du kan ikke genkende til. Er der nogen, der har fedt på maven? Hvis det er, man har fedt på maven, så er det faktisk tegn på, at man har en insulinubalance. Hvis man har fedt på ryggen, og BH-deller, altså sådan juletræsryg, sådan, hvor det sidder fint sådan over hinanden, ned ad ryggen. Hvis man har ustabil blodsukker, altså det vil sige det her med, at man faktisk kan blive dårlig, hvis det er, der går for lang tid, hvor man ikke spiser. Det her med, hvor man går sukkerkold, det er tegn på en insulinubalance. Hvis man bliver sulten ofte, altså flere end tre gange om dagen, eller har lyst til noget og lyst til at spise flere gange end altså til hovedmåltiderne. Og så det her med, at man aldrig rigtig helt bliver tilfreds. Det er også et tegn på, at man har ubalance i sin insulinproduktion. Hvis man tisser om aftenen og om natten, altså vågner om natten og skubber tis. Hvis man binder væske i hænder og fødder. Marianne, hun skriver allerede, hun står og siger ja til det hele. Ja, Marianne, for det er super godt, du er her med os så. Hvis man binder væske i hænder og fødder, har de her elastikker rundt om bilen efter strømmerne. Det er noget med insulinubalance at gøre. Det er noget at gøre med vores kaliumnatriumpumpe. Også er i ubalance noget at gøre med, at vi mangler mineraler. Men primært er det en insulinubalance. Hvis man craver brød og slik og kager, det kan også være, at der er nogen, der gør det, bliver sådan lidt hangry, når det er, at man bliver sulten, bliver lidt irriteret. Midt udskrivet, skal vi skulle ja til det hele, eller blot nogle af punkterne. Jeg vil sige, kan du sige ja til flere end tre, så er du ved at være der. Ja. At man faktisk kan føle sig kronisk sulten i perioder. Altså man simpelthen ikke kan blive mæt, hvilket er helt forfærdeligt, en forfærdelig følelse. Hvis man har diabetes, hvis man har PCO, hvis man har problemer med sit tandkød. Det kan være vigende tandkød eller blødende tandkød, også i perioder. Den her osteklokke, som er lidt svær at forklare, men man kan føle sådan lidt, man har en spand ned over hovedet. At man kan sådan ikke helt tænke klart. Man bliver sådan lidt foggy, sådan lidt tåget i hjernen. Det er en insulinubalance. Man går kold om eftermiddagen. Altså man bliver sådan lidt træt. Og sover let, altså ikke har den her dybe søvn. Og vågner nemt. Tørt hud. Altså det kan være på ben, det kan være i ansigt, det kan være på hænderne. Og så svampeinfektioner. Det kan være fodsvamp, det kan være i håret, det kan være i huden, det kan være i næsen. Det kan være i tuttelihutten også. Tuttelihut. Svamp er også noget. Det er en insulinubalance. Så Lotte kan sige ja til tre stykker. Dog har hun smidt 70 kilo nu. Hold da op, Lotte, det var da vildt. Har du smidt 70 kilo? Oh my god. Lise skriver, at tit om natten og uklar i hjernen og sover lidt og tør hud. Ja. Ja. Og Andorte kan også ikke genkende til det. Ja, og Inge-Lise har symptomer især på venstre kolonne. Ja, lige præcis. Okay, så der kan vi jo godt slå fast, at der er noget insulinubalance her. Ja. Super. Så går vi videre til den næste.
Kortisol. Er der nogen, der ved, hvad det er? Skal se, Tifa, ja. Til mere end 5 og til mine tandkød. Ja. Kortisolubalance. Hvad er kortisol? Kortisol er som sagt et hormon. Det er et stresshormon. Ved længerevarende stress, så danner vi det her kortisol. Vi har altså noget adrenalin og noget kortisol, som bliver dannet forskellige steder i vores binyre. Noget bliver dannet i barken, og noget bliver, det skal jeg ikke komme ind på, det bliver dannet i binyren. Det er alt, vi behøver at vide. Der kom nørden lige frem. Det springer vi lige over. Så bliver vi jo aldrig færdige her i dag. Det er super fint at have kortisol. Stresshormoner generelt, fordi det er smart, hvis det er, at vi lige skal have kræfter til at løbe stærkt, når vi bliver jagtet af en tiger. Skulle vi have kræfter til at kravle op i et træ og sidde deroppe og vente på, at tigeren går hjem, så at spurgte, at vi kan kravle i træer. Det er så smart. Problemet er, at mange af os har for meget kortisol i vores system generelt. Og nu skriver Lene, PTSD i en validerende grad. Ja, det er simpelthen dine binyrer, der er i fuldstændig overload, Lene. Så mange af de her symptomer, som vi kommer ind på nu, dem vil du kunne ikke genkende det til. Fordi det, der sker, når vi har PTSD, så bliver vores binyrer ekstremt presset. Du har PTSD på grund af trauma. Og sådan noget som angst og stress, PTSD. Alle de her ting i gåseøjen, de presser vores binyrer helt forfærdeligt. Nu havde jeg egentlig ikke tænkt mig, at det var ikke noget, vi skulle snakke om i dag, for det er faktisk ikke rigtig noget, jeg snakker om normalt. Men jeg har selv haft konstateret PTSD, fordi jeg for nogle år tilbage fandt min søn død en morgen. Og lige bagefter, det blev jeg gravid. Og der fødte jeg så en søn mere, og han blev kvalt i navlestrengen under fødslen. Og det er ikke noget, som vi skal snakke videre om i dag, men der kan du godt se, at det er meget har været meget invaliderende for mig. Og jeg fik også konstateret PTSD, som jeg er fuldstændig ude af den dag, da jeg har været det en del år nu, og det har jeg gjort simpelthen med at arbejde med mig selv, men især arbejde med mine binyrer. Fordi når man kan få binyrerne til at slappe af, så slapper kroppen af. Og så bliver den meget, meget mindre invaliderende. Så det skal du lige have med i baghovedet. Stresshormoner er super fine at have. Vi må bare ikke have for meget af dem. Nu skal jeg lige se. Jeg har haft et oldemor. Et voldsomt, skal der stå, stressforløb sidste år. Ja. Og det er lige præcis det med det, lige præcis det her, som jeg snakker om med kortisol. Der vil være mange ting, du kan ikke genkende til her, af de her symptomer. Så her spidser vi ører. Ja. Så, hvis det er, man har ubalance i kortisol, så hvis man kigger på kroppen, så har man mavefedt, ligesom man har over i den her insulintype. Man kan også have rygfedt. Hvor det sådan sidder op for oven. Man har måske lidt mere tendens til en fladere bagdel og sådan lidt tyndere ben. Det er, som man kan se på kroppen. Vi har også en tendens til at overtænke ting. Altså vores hjerne kan simpelthen suge der ud af og bare tænke. Og det kan bare føles som om, at vi næsten ikke kan stoppe den her hjerne igen. Vi lægger også mærke til rod. Det kan være meget svært at være i rod. Kender godt det her, når man kommer ind i et rum, og så kan man se, gud, den der, den står der ikke lige, den der over. Eller hvis man har haft rengøringen på besøg, og så kommer man ind, så kan man se, den der lampe, den er blevet flyttet. Eller så går man lige over og lige så diskret, sådan lige at få den flyttet ind på plads. Og så er der de dumme mennesker. Og hvis de så også er langsomme, især i trafikken, så er det næsten ikke til at holde ud. Og vi kan simpelthen mærke den her irritation og den her stress her, når det er,
at de dumme mennesker og de langsomme mennesker, det kan vi næsten ikke have. Vi er blevet dårligere til at håndtere stress. Vi har fået kortere lunte. Der skal ikke så meget til, før vi bliver stresset i vores system. Vi skal ikke have så mange ting på dagsordenen, før vi bliver stresset. Altså det her med, så har man en liste over nogle ting, man skal lave i dag. Og man kan faktisk næsten blive stresset på forhånd over de her ting, der står på listen. Det her med at være træt om morgenen og træt om eftermiddagen, hvis man vågner faktisk og er træt. Det skal vi faktisk ikke. Vi skal faktisk ikke være træt om morgenen. Vi skal faktisk være friske. Det er faktisk et tegn på en kortisolubalance. Nogle, der elsker kaffe. Ja. Så er der den her, og helt, faktisk helt ærligt, så burde jeg faktisk spørge jeres bedre halvdel. Fordi det her med at opfinde problemer. Altså, man kan egentlig godt, måske en hjerne kan godt køre lidt over med det her med at finde på problemer, der måske ikke er der. For, og det hænger også lidt sammen med det her med at overtænke ting. Og så kender jeg det her med, at så man har haft en super god dag, det er gået rigtig fint, og lalala. Men så er der den her ene negative ting. Og så når man kommer i seng om aftenen, så kan man ligge der, og det, den kører bare, man kan ikke slippe den, og man kan ikke falde i søvn, fordi den bare ligger der og kører oven i hovedet igen og igen og igen. Og det kan føles lidt som sådan en, du ved, sådan en flippermaskine, sådan, hvor kuglen den bare aldrig rigtig går i hul. Man kan have svært ved at fokusere i perioder, som er svært ved at koncentrere sig. Hvis man har for højt blodtryk, så er det også tegn på en ubalance i binyrerne. Allergier. Altså det kan være pollenallergi, det kan være allergi over for kosmetik, det kan være for støv, det kan være for forskellige dyr, det kan være alt muligt, og astma, vejrtrækningsproblemer osv., det er også et tegn på kortisol. Autoimmune sygdomme, altså fibromyalgi og gigt og lupus og alle de her, og diabetes type 1, alle de her autoimmune sygdomme, de ligger altså lige i måsen af en kortisolubalance. Akne, altså uren dårlig hud. Når det er, vi er over 20, kan man sige. Svær ved at sove, selvom man er træt. Kramper i benene. Også væske i benene. Også kramper i benene. Hårtab i perioder, hvis man fælder rigtig meget. Svedetur i forbindelse med overgangsalderen. At man får flere dun sådan i ansigtet, og egentlig man så oplever, og man opdager man også sådan en enkelt lille sort satan, som man, når man tror, der ikke er andre, der ser, tager sig selv lige og sidder og nuller på kontoret. Det der med at binde væske i kroppen generelt, og man er rigtig glad for brød og pasta og saltede ting. Løst hud efter vægttab. Altså, vi har jo alle sammen set dem, der har tabt sig på en forkert måde. Altså, på den her måde, hvor man ikke opfylder kroppen med næringsstoffer. Det er jo det, vi gør her i det fede liv. Vi opfylder kroppen med næringsstoffer. Det vil sige, vi spiser en masse ting fyldt med næringsstoffer, alle mulige lækre ting. Frem for, når man normalt er på slankekur, så frarøver man kroppen med næringsstoffer. Der gør vi det modsatte. Og så får vi det her hud her, der er alt for løs. Jeg ved, der ligger billeder inde på mig inde på hjemmesiden. Altså for det første, jeg halverede min vægt. Jeg var 57 kilo og tabte 57 kilo. Jeg har haft elevatorvægt i mange år inden da. Og så har jeg altså født 4 børn. Og hvis man kigger på mig derinde, så kan man altså se, at jeg har altså ikke løst hud nogen steder. Og det er jo ret interessant, fordi det havde jeg faktisk før i tiden. Det er jo spændende. Vi alle har sammen set dem her, som har simpelthen fået for meget hud. Vi har så mange tusindvis, altså mange eksempler på kvinder, der har tabt sig helt vildt meget på det fede liv. Og også selvom det er over 60, så er huden faktisk fyldt med. Og det er jo mega fedt. Kender I det her med, at man glemmer, hvad man skal skrue i køleskabet? Altså man får en skide god idé, nu går jeg lige ud og gør sådan og sådan, og når man kommer ud i køkkenet, så står man der. Og har glemt, hvad det var, man skulle. Og så tænker man, jeg bakker lige og starter forfra, for så kan det være, at jeg kommer i tanke om det undervejs. Det er også et tegn på kortisolubalance, altså binyrestress. Det her med, at man nemt bliver forpustet, når man går op ad trapper.
men det går fint, når man går lige ud. Altså, her mener jeg, at du kan gå 5 km uden problemer. Men lige så snart der kommer stigning på, eller man skal gå op på anden sal, så er man ved at dø. Det er også en ubalance. Det er ikke meningen. Det har ikke noget at gøre med form og at være i god form. Det har simpelthen noget at gøre med, at vi er stresset i vores binyre. Oppustet, især om aftenen. Det vil sige, når man vågner om morgenen, så kan man godt sådan være ret fladmavet, og så bliver man ellers bare mere og mere gravid, sådan som timerne de går i løbet af dagen, og det kan være ret slemt om aftenen. Reflux og sure opstød, og så træt, lige når man har spist. Det er sådan de overordnede. Der er mange flere. Men her er altså nogle af de her ting her, som rigtig mange døjer med. Nu skal jeg lige se, at Mette skriver, ja, hun glemmer navne på familiemedlemmer. Lisa har øget hårvækst i ansigtet. Lisa har hårdtab og svedeture. Og Mette skriver, jeg har ret. Jeg tager alt på nær 3 punkter. Det er vildt nok. Og Lene, hun skriver, nævner du snart noget, jeg ikke har problemer med? Ja, lige præcis. Det er sjovt nok, man skulle tro, at jeg var synsk. At der dejlig er her ved os, hva? Det var et godt tilfælde. Tilfælde. Man tropper sådan noget. Lise skriver, hun overtænker ting ud og svært ved at sove, fokusere allergi, ja, forpustet trapper mund, og ja, lige præcis. Ja, Lise kender til fokus og svedetur oppustet, ja. Og Lene har fedt og væske over hele kroppen. Ja, så der var faktisk rigtig mange ting, I kunne genkende til her også. Så lad os da lige gå videre. Stofskifte, den tager vi også lige. Det ligger lidt i ordet. Det handler om nogle stoffer, der skifter noget ind i kroppen. Det vil jeg ikke lige gå yderligere ind på, fordi det kan også godt blive lidt langhåret, så vi går lige videre til de her ubalancer. Det der, det er mig. Og det der, det er et påskæg. Og det er lavet chokolade. Og jeg kan lige så godt sige det, som det er. Jeg spiser det hele. Nogen, der kender til det? At man simpelthen ikke kan stoppe igen. Men det var med at spise, indtil der ikke er mere. Det har jeg drøjet rigtig, rigtig meget med. Når det er, at vi havde, som vi snakkede om først, med insulin og kortisol, så har man meget sådan, tager på sådan meget op for oven, altså rundt om sådan lidt mere tynde fasong. Hvor når man har en stofskifteubalance, så tager man på sådan lidt mere jævnt over hele kroppen, altså sådan mere jævnt fordelt. Løst hud under hagen er et tegn på en stofskifteubalance, altså den her kalkunhage, de her meget, meget løs underarm. Og jeg ved ikke, om I kender det her i gamle dage, når det var med på stranden, så fik man sand på håndklædet, og så rystede man der bare det her håndklæde her for det her skide irriterende sand af, som selvfølgelig kommer bag på en hver eneste gang, at der kommer sand på håndklædet. Og så med alderen, når der så kommer sand på håndklædet, og man så skal ryste håndklædet, så ryster man det lige pludselig lidt mere, sådan lidt mere mekanisk, fordi alting, det er bare, der er bølgegang i det hele. Så det her blæver, det er altså også et tegn på en stofskifteubalance. Øjenbryn, der tyndes udefra, altså som bliver meget tynde herude i udefra, ude i siden. Og man kan være, når man har stofskifteubalance, så kan man være meget, meget træt. Som i ubegribeligt træt. Altså simpelthen, man kan næsten ikke være i det, man er så træt. Og man kan falde i søvn på sofaen. Men så når man kommer i seng, så kan man ikke falde i søvn. Det æder med nederen. Den her udmattethed, og simpelthen udmattet om eftermiddagen, man kan have en tendens til tristhed og depression uden grund. Det vil sige, at det går egentlig meget godt, og det er jo også egentlig fint nok, og sådan noget, men man er bare ikke sådan rigtig glad. Og det kan faktisk godt være rigtig, rigtig belastende. Fordi vi vil alle sammen rigtig, rigtig gerne have en grund til, hvorfor vi har det, som vi har det. Og man går rundt bare der, sådan trist og sådan lidt deprimeret. Uregelmæssig menstruation, altså menstruation, der ikke kommer til tiden.
negle, der knækker og flosser. Og så tænker man, kan det virkelig være en ubalance? Ja, fordi vi er faktisk, jeg ved ikke, om I kan se mine negle her. De er, jeg har bare neglelak på. Det er faktisk meningen, at vi skal kunne få lange negle selv. Men de fleste af os får lavet kunstige negle, fordi vi kan simpelthen ikke få lange negle. Og hvis man går tilbage til urtiden, så er det super smart at kunne få lange negle. Fordi der skulle vi pille og krasse og samle osv. Så vi er faktisk skabt til at skulle kunne få lange negle. Der var rigtig mange af os, der ikke kan få det. Når man har en stofskifteubalance, så fryser man også nemt. Jeg ved godt, det er sådan, kan man ikke lige mærke så meget til lige de her dage her. Men man kan faktisk fryse rigtig, rigtig meget sådan helt ind til knoglerne. Man har tendens til kolde hænder og fødder, og vil rigtig gerne have sokker på i seng. Virkelig sexet, men det vil man rigtig gerne. Og så har man svært ved at tabe sig, selvom man tæller kalorier. Ja, er der nogen, der kan genkende til nogle af de her punkter? Så er det bare at komme med dem. Bare skriv om, hvis I kan genkende til tre eller flere. Det giver mig lige en indikering på, hvor vi er. Ja. Marianne skriver yes. Ja. Så Marianne, der er flere ting i de flere, altså, eller i jeg prøver lige igen. Der er flere ting i de forskellige typer, som du kan sige ja til. Tine skriver, hun har lavet stofskifte og tager Eltrexin. Og kender til mange af punkterne. Ja, jeg har også taget Eltrexin. Jeg har også taget Euthyrox, Tine. Jeg har også fået tyroiden. Og heldigvis har jeg været ude af medicin en del år nu. Mette kan ikke genkende til det. Super Mette, en Lise. Egentlig ikke så mange, og dog med en løse hud. Lise skriver også løs hud på overarm og hårtab, og Marianne kan ikke genkende det til. Det er super fint. Skide godt. Tak for feedback. Det næste, vi går videre til, det er så østrogen. Altså i insulin- og kortisoltypen, der tager vi på op for oven, altså på maven og på ryggen og så videre. I stofskiftubalancen, der tager vi på sådan mere jævnt fordelt over hele kroppen. Hvis vi har en østrogenubalance, så tager vi på sådan mere nede på lårene og på numsen. Måske også lidt på hofterne. Der har vi tendens til appelsinhud også. Vi tager også på ned på den nederste del af maven. Er der nogen, der har en mand, der er idiot 4-6 dage i streg, så er det en østrogenubalance. Ja. Og så tænker man, hold da kæft, jeg gider da ikke have sådan en mand, der er idiot 4-6 dage i streg. Så jeg tænker, at jeg smider ham ud, og så finder jeg da lige en anden mand. Men han har sagt sus med os, idiot, 4-6 dage i streg. Og så på samme tidspunkt. Og det er simpelthen utroligt, man kan bare sætte uret efter det. Hver evig eneste måned, den 23. så bliver man en idiot. Så har man østrogenubalance. Ja. Og i den periode, hvor han er en idiot, der har man også lyst til at spise mere. Ikke på sofaen, men chokolade og så videre. Ja. Også tendens til større arme. Det er der også nogen, der har, når det er, man har en østrogenubalance. Voldsom menstruation eller forsvindende menstruation. Og det vil sige, som ung havde man måske meget voldsom menstruation, eller menstruation, der var meget uregelmæssig, eller ikke særlig meget menstruation. Og også som ældre, der kan man have voldsom menstruation eller forsvindende menstruation. Nu snakker vi
før de 50 år. Alt, der er relateret til menstruation, altså smerter, ubehag, hovedpine, migræne, væskeophobninger, cravings, alt det her, der er knyttet til perioden, som faktisk ikke er normalt, men som vi mange gange har accepteret som normalt, det hænger sammen med østrogenubalance. Jeg har så mange mødre, der kommer med deres unge døtre, som altså man kan komme i skole flere dage i træk, fordi de døjer så meget, både med voldsomme blødninger. Der er mange, der får hormonspiral, fordi at de har voldsomme blødninger og besvær under menstruation eller op til menstruation osv. Det er alt sammen østrogenubalance. Det er faktisk ikke meningen, vi skal have det sådan her. Smerter, det fik jeg også nævnt. Cravings, hovedpine osv. PCO. Det er både en insulinubalance og en østrogenubalance. Fertilitetsproblemer af enhver art, det er østrogenubalance. Er glad for mælkeprodukter, altså yoghurt og is og sådan noget. Om sommeren kan man næsten ikke stå for det, at det bliver istid. Jeg elsker de her mælke lækre ting. Svedeture og hedeture i forbindelse med overgangsalderen. Det er faktisk heller ikke meningen, at vi skal have det. Vi skal ikke have svedetur, vi skal ikke have hedetur, vi skal ikke ligge der om natten og svede, og så blive så kold, at man ligger der og ryster som en lille hund, og så skal man op og skifte sengetøj og så videre. Vi skal ikke være påvirket af den her overgang, og slet ikke i den, hvad kan man sige, i det omfang, som rigtig, rigtig mange af os er. Og det her med, at man sveder og har det varmt, det er til at blive vanvittig af, når man sover. Så alt det besvær, det skal man ikke, og man skal ikke gå i overgangsalderen, før man er 52. Det er også, findes også rigtig mange andre tegn på det her østrogenubalance, men det er sådan lidt overordnet. Mette, hun skriver ja til 4 punkter, min mand er kun dum i perioder. Ja, Mette, skide godt. Bare det ikke er fast hver måned. Så du kunne også ikke genkende til flere ting i de forskellige typer. Inglise skriver, at mens den ophører, den har haft en lang overgangsalder med svedetur. Puha, Inglise, det er ikke været sjovt. Det, som der er med det, når det er, at vi vores æggestokke ikke skal producere østrogen og progesteron, så er det sådan, at vores binyrer skal overtage den her produktion. Godt nok ikke i samme grad, for vi skal ikke have børn. Vi skulle kunne få børn mere, hvis man kan sige det sådan. Og hvis det er vores binyrer presset, som det er over i kortisoltypen, jo, så vil vi få blandt andet de her problemer her. Så det hænger både sammen med kortisol og østrogen. Lise skriver alt med smerter ved menstruation. Og ja, som ung appelsinhud og sidder, når du sover. Ja, lige præcis. Godt så. Jamen altså. Der var flere ting, I kunne genkende til her. Kan jeg se. Der var flere ting i hår. Så vil jeg godt sige noget. Og der skal vi også spidse ørerne. Så der var flere ting i de forskellige typer, vi kunne genkende til. Så har I en hormonel ubalance, som forhindrer jer i at få den drømmekrop, som I fortjener. Den parkerer vi lige, fordi den forklaring kommer jeg lige lidt ind på her. Så vi har konstateret, at der er noget hormonel ubalance her. Og hormonel ubalance afgør, hvordan vores fedt er placeret. Om vi forbrænder fedt, eller om vi lager fedt. Den står vi i 2 streger under. Ja? Når det er, vi går på slankekur, så frarøver vi kroppen næring. Og når kroppen ikke får den rette næring, så opstår der en hormonel ubalance. Jeg gentager. Når vi går på slankekur, så frarøver vi kroppen næring. Og når kroppen ikke får den rette næring, så opstår der en hormonel ubalance. Men hvorfor er det så, at en kalorie ikke er en kalorie? Hvis I kender mig, så har I hørt mig sige det rigtig, rigtig mange gange, at en kalorie ikke er en kalorie. Det skal jeg lige prøve at komme lidt nærmere ind på.
Hver en kalorie. Altså, dem har vi jo talt til uigenkendelighed. Vi har talt den og talt den og målt den og talt den og talt den og talt den og talt den. Og faktisk, når jeg spørger, når jeg udholder et foredrag, hvad er en kalorie, så er der ikke rigtig nogen, der sådan kan svare. Vi har sådan en idé om, at det er noget med at forbrænde noget og noget med noget energi osv. Jeg kan sige så meget, at hvis du har en grill, en kuglegrill, så har du også nogle briketter. Og der kan du gå ud og vende sådan en pose briketter om, og der kan du se, der står kalorier per 100 gram. Og det siger noget om forbrænding af et produkt, i det tilfælde, så de her briketter her. Så det er noget at gøre med energi. Hvor lang tid noget kan forbrænde. Altså hvor meget energi, der er tilgængelig. Så det, som vi tæller, det er, at vi tæller energi, når det er, at vi tæller kalorier. Jeg plejer at sammenligne en kalorie enten med en indbrudstyv eller vores bedste veninde. Kalorier fra kulhydrat, det vil sige pasta, ris, slik, kiks, kager, vafler, pandekager og alt det her. Det plejer jeg at sammenligne med en indbrudstyv, hvis det er, man har prøvet at have indbrud. Så er det jo en indbrudstyv, der har været inde i ens hjem. Man ved også, at det er en rigtig, rigtig ubehagelig oplevelse. Den her indbrudstyv har splittet det hele ad. Har stjålet de ting, som man elsker. Ens bedste ting har rodet i en skuffer. Og måske ødelagt ting. Nogen har fået skåret deres sofa op. Og det er en rigtig, rigtig, rigtig ubehagelig oplevelse. At have en indbrudstyv på besøg i ens hjem. Ja. Derimod kalorier. Hov. Kalorier fra fedt. Det er ligesom at have vores bedste veninder på besøg. De kommer ind i vores hus og fortæller, hvor pænt der er, og roser os og fortæller os, hvor godt vi ser ud, og de rydder af bordet, når vi er færdige med at spise. Og i det hele taget er det bare en mega, mega positiv oplevelse. Det er stadigvæk nogen, vi har haft i vores hus. Vores krop er ligesom vores hus. Så det handler ikke om, hvor mange mennesker vi har i vores hus. Det handler om, hvad de mennesker, der kommer i vores hus, gør ved vores hus. Det handler ikke om, hvor mange kalorier vi putter ind i vores krop. Det handler om, hvad de kalorier, vi putter ind i vores krop, gør ved vores krop. Giver det mening? Kan I huske før, der slog vi fast, at der var rigtig mange af jer, der havde en hormonel ubalance, som afgjorde, hvordan jeres fedt der sidder på kroppen, og om I forbrænder fedt, og I lager fedt, eller om I lager fedt. Så tænker I, at hvis vi på den ene side har den her hormonel ubalance, som afgør, om vi forbrænder eller lager fedt, at vi på den anden side har de her kalorier, som vi tæller, det her energi, det her briketter her. Tænker vi, at det giver mening at tælle vores kalorier, når grunden til, at vi ser ud, som vi gør, er fordi vi har en hormonel ubalance. Giver det mening? Altså, vi tæller noget energi herovre på den ene side, men det kan vi jo tælle alt det, vi vil. Det er jo fuldstændig ligegyldigt, når vi på den anden side står med en hormonel ubalance, som er afgørende for, hvordan vi ser ud. Giver det mening? Tænker vi det? Altså, jeg synes jo, at det er sådan, det gynger og karuseller. Pærer og bananer. Det er sådan, det har ikke rigtig noget med hinanden at gøre. Jeg har været helt nede og spise 500 kalorier i en lang periode. Uden at tabe mig. Men jeg har også været oppe og spise 3500 kalorier. Og har tabt mig. Jeg tænker ikke, at det giver mening. Må jeg høre jeres? Jeres bud? Om det giver mening? Ja. Nej, lige præcis. Det giver nemlig ikke mening.
Det er spild af tid. Hold da op, hvad har vi spildt meget af vores tid på at tælle det lort. Er der nogen, der nogensinde har været slankekur? Det tænker jeg. Er der nogen, der tror, vi er skabt til at leve på slankekur? Altså i princippet, altså hvis vi går sådan tilbage til urmanden, er vi så skabt til at leve på slankekur? Altså det tænker jeg virkelig ikke, vi er. Det tror jeg ikke på, vi er. Og hvad er der sker, når vi er på slankekur? Når vi er på slankekur, så frarøver vi kroppen næring. Og kroppen, den har behov for næring for at fungere optimalt. Tænker vi, at der er mulighed for, at vi har spist os til den her ubalance, vi har. Som jeg sagde før, at hvis kroppen ikke får den rigtige næring, så opstår der en hormonel ubalance. Kroppen har behov for næring for at opretholde balance i de her hormoner. Og det er jo ikke fordi, at vi skal slå os selv oven i hovedet og bebrejde os selv, og det er os, og vi skulle aldrig og så videre. Vi har gjort det bedste, vi kan. Vi kunne. Med den viden, vi har. Den viden, vi er blevet tildelt. Men der er nok en reel mulighed for, at vi har fået rodet det hele rundt. I bedste mening. Fordi vi har frarøvet kroppen så meget næring. Men det skal jo nærmest altid på kur. Hvor er det dog forfærdeligt med det? Er det dog forfærdeligt? Lad det være slut med det. Alle, der lever det fede liv, de siger, hold kæft, hvis jeg da bare havde vidst det noget før. Og det er jo det, der er så fantastisk, altså. At den her aha-oplevelse, prøv at, det er det nemmeste, jeg nogensinde har gjort. Jeg fylder mig selv med lækkert mad hver eneste dag. Jeg spiser, når jeg er sulten, alt det, jeg vil. Jeg spiser bøffer og bananasovs, helt ærligt, hvor svært kan det være. Og fylder kroppen med næring, frem for at frarøve den næring. Og så bliver den bare frisk og rask. Det er da fantastisk. Prøv at tænke på, jeg har snakket om de her ting rigtig, rigtig, rigtig hundredvis af gange, ikke? Til foredrag og til online foredrag og så videre. Og jeg bliver lige rørt over det hver eneste gang. Det er sgu da utroligt. Ja. Så kroppen, den bruger, altså den mad, vi spiser, nu sætter jeg mig lige skrædstilling her. Den mad, vi spiser, den bruger kroppen til at erstatte sig selv. Det vil sige, at når vi spiser mad, så skal den mad erstatte kropsdele. Det vil sige, at den her Big Mac her, den skal blive til en ny arm. På den måde forstå, at der var en gang, hvor vi var små babyer, eller, og inden da, hvor vi bare var en celle. Og den her celle her har delt og delt og delt og delt og delt og delt og delt sig. Men for at kan dele sig i et optimalt, til et optimalt resultat, altså til et bedre eller i hvert fald ligeværdigt resultat af det udgangspunkt, det kom fra, så er der nødt til at være nogle byggesten. Og den mad, som vi spiser, det er byggesten. Det svarer til, at man skal bygge et hus. Så er man altså nødt til at have nogle mursten. Og noget mørtel eller cement, eller hvad fanden det er, man bruger. Man er nødt til at have nogle skruer, og man er nødt til at have nogle, hvad end man nu bruger. Hvis det er, man ikke har det, eller det er dårlig kvalitet, så bliver det ædret at kunne dømme et dårligt hus. Så skal der ikke blæse meget, før at det hele det ryger om kul. Vi er nødt til at have et hus, der kan stå imod, der kan klare noget. Ellers bliver det bare ringere, ringere, ringere. Og når det er, vi ikke tilbyder kroppen de næringsstoffer, som den har behov for, hvad kan man sige, at dele sig, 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 så bliver vi gamle og syge og triste og trætte. Og resultatet bliver hele tiden ringere end udgangspunktet. Så derfor er det vigtigt, at vi får den næring, som vi skal have. Så det mad, vi spiser, det er ikke bare for at få energi. Altså det her med, jamen jeg spiser 1500 kalorier. Det er jo ikke ligegyldigt, om det kommer fra broccoli, eller om det kommer fra en Big Mac-menu. Og igen, det er jo ikke fordi, vi ikke spiser en Big Mac-menu, eller pizza, eller slik, eller noget som helst der på det fede liv. Det gør vi. Vi spiser det bare på en anden måde. På den måde forstår vi, træffer det som valg. Vi beslutter os for på lørdag, der skal jeg bare have en pizza med hele svineriet.
Vi fylder kroppen op med næring, så vi stopper med at crave alle de her usunde ting. De her ting, der er dårlige for os. Og så træffer vi valg om, at det har jeg lyst til at gøre på lørdag. Så gør jeg det. Det kommer vi mere ind på lige om lidt. Men det er vigtigt, at vi får fyldt kroppen op med den næring, som den har behov for. Endelig skriver vi, at vi spiser, så måske mere fedt og mindre sukker. Ja, lige præcis. Sukker, det er ikke godt for noget. Fedt. Altså fedt er essentielt. Det vil sige, at kroppen har behov for fedt for at kan fungere. Så det skal vi have. Problemet er, at vi er så vant til at være på slankekur. Vi har været på så mange slankekurer. Vi er så vant til det nederlag. Vi er så vant til at skulle kæmpe. Vi er så vant til at skulle lide. Det er det, der er noget møg. Og jeg ved ikke, om nogen af jer så den her mail, jeg skrev her den anden dag, en af mine sidste mail, hvor jeg bliver saftsus med så irriteret. Fordi der er så meget lort derude, som tilbyder guld og grønne skove. Og det er bare fake, og det er bare scam, og det er stadigvæk træning og tælle kalorier og restriktioner og pisse og papir. Og nu bliver jeg hissig igen. Og det gør det bare sværere for mig at overbevise om, at der er sund fornuft, der skal til. Vi er nødt til at have fået nogle næringsstoffer. Her i det fede liv, der lider vi ikke. Tværtimod. Jeg har aldrig hørt om nogen, der har lidt. Og det nytter ikke noget. Men det er jo det, fordi har vi gjort det så mange gange. Så vi forbinder det her med livsstilsændringer osv. med noget, der er hårdt. Det vi gør her i det fede liv, det er, at vi beslutter os for, at det ikke skal være hårdt. Vi beslutter os for, at nu skal vi gøre en masse gode ting på kroppen. Og det, der så sker, det er, at kroppen den kommer i balance. Og en bivirkning af, at kroppen den kommer i balance, det er, den giver slip på fedtet. Fordi fedtet, det er kun et tegn på, at den er i ubalance. Så vi skal bare have den i balance, så giver den slip på fedtet. Giver det mening? Så skal jeg lige høre dig. Har du nogensinde prøvet at spise, når du er glad? Når du er ked af det, når du er sur eller stresset, eller for at give dig selv energi. Har du prøvet at sidde her på sofaen, enten fordi manden har været idiot, og sidde med en bøtte is og bare snøftet og spist på dine følelser? Har du brugt mad som trøst? Har du brugt mad til at dulme? Har du brugt mad, når du har været ved at løbe tør for energi, så du spiser dig til mere energi? Har du brugt mad til at straffe dig selv med? Har du brugt mad til eller slankekurer til at presse dig selv yderligere? Vi bruger mad til alt muligt. Alt muligt. Vi spiser, når vi keder os. Nu har det lige været corona. For hvor mange har stået og gloet ude i køleskabet, bare stået derude og lukket det igen og tænkt, hvad laver jeg her? Spiser du, vi gider os? Har du prøvet at spise på vane? Sådan før i tiden, når folk spurgte mig, nå, Patricia, er du sulten? Så gik jeg lige på klokken og sagde, nej, fordi at klokken er ikke 12 nu, og jeg spiser kun klokken 12, fordi jeg skal jo tabe mig. Så der skal gå så lang tid mellem jeg spiser, som overhovedet muligt. Vi spiser på alt muligt andet end sult. Er det rigtigt? Nogle af jer skal ikke engang finde ud af, hvad der er sult. Så derfor er vi nødt til at gå op med nogle af vores vaner. Vi er også nødt til at få set på nogle af de her spisevaner, eller madfængsel. Altså mange af os er i et madfængsel. Mange af os sidder som en låst fast i nogle spisevaner, som faktisk kan føles som et madfængsel, hvor vi tænker på mad, vi spiser mad på alt muligt, vi kan ikke styre det her, vi straffer os selv med mad, vi straffer os med at sulte os selv, vi starter på en kur i morgen, eller vi ødelægger nogle gode vaner og saboterer ting osv. Vi gør det på alt muligt. Men vi er nødt til at få gjort op med nogle af vores vaner også. En vane, den opstår på et tidspunkt, hvor det giver mening. Det vil sige, at det kan være noget, vi har læst, det kan være noget, vi har hørt, det kan være, at der er nogen, der har fortalt os, eller vi ser det i nyhederne eller et eller andet, på at du skal spise 6 gange om dagen, det er en skide god idé, og så er vi begyndt at gøre det,
fordi det giver mening. Og så er vi bare blevet ved med at gøre det, uden at vide hvorfor. Så er der nogle vaner, der skal gøres op med her også, i det fede liv. Skal finde ud af, hvad er det egentlig, jeg spiser på? Men det er, fordi jeg er ked af det. Jamen, så skal vi se på det. Men vi skal ikke spise på det, fordi det hjælper ikke noget jo. At det løser vi ikke problemet af. Så langt bedre, at vi bruger vores coaches her i det fede liv, hvor vi får mærket, og vi får set på, hvorfor er det, jeg sidder og snøfter hjemme i sofaen med en på snoller. Interessant. Ja. Men aller mest, så skal vi have dræbt ham her. Sukkermonsteret. Nogen, der kender ham? Nogen, der kender sukkermonsteret? Sukkermonsteret er en fæl satan. Sukkermonsteret er ham. Når du har været på slankekur sådan et kvarters tid, så fortjener du noget. Det er også ham, når det er, at du har haft en virkelig hård dag, og ligger der på sofaen og undrer dig selv, så skal du også lige have noget. Sukkermonsteret, det er også ham, som stjæler ungernes slik. Det er ikke dig, det er sukkermonsteret. Kender du det her med, at man tænker, ej, for dalen, jeg skal have noget, og så står man der og roder rundt ude i skabet, og så finder man en pose, der selv slik af ungerne, der er 4 uger gammel, og så tænker man, det kan da godt lige gå i sådan en snæver vending, pakker det ud, og så finder man sådan en halvgrå vingummi, lidt af hår, man er ved at knække tænder, og man tænker, ja, i mangel af bedre, så snupper vi da lige den. Det er ikke dig, det er sukkermonsteret, og han skal dø. Jeg er the sugar monster killer. Jeg har set alle slags sukkermonstre. Og så sidder du og tænker, ja, det siger du nok, men det tænker jeg alligevel ikke, at du kender mit sukkermonster. Men det gør jeg. Jeg kender alles sukkermonster. Jeg har mødt alle sukkermonstre, og vi slår ham ihjel fra en kant. Og jeg vil sige, i løbet af 4 dage, 5 dage, så er sukkermonstret slået ihjel. Og når sukkermonstret er slået ihjel, det er første skridt til at slippe ud af vores madfængsel. Og bare det her med aldrig, altså der er mange, der aldrig har prøvet det. Det her med ikke at have lyst til slik. Eller altså være ligeglad med slik. Vi kender godt det her med, at vi skal have ryggrad til at modstå slik, men at være ligeglad med slik. Det er der mange af os, der ikke har prøvet. Og jeg vil sige, at det bliver så grælt, at du kan tage din totalt yndlingslagkage, og så kan du smække den lige i hovedet på dig selv, og du gider ikke engang at stikke tungen ud. Så er sukkermonsteret dødt. Ja, så han skal dø. Og ham kender vi godt. Ja. Jeg kan lige se, at jeg får en besked, der en, der skriver, om der er problemer med webinarer. Ikke lige umiddelbart. Det kører da meget fint herinde. Gør det ikke det? Vi gør nok ikke så mange på, men dem der er, de er så det gengæld på. Så hvad er det fede liv, det kan, som intet andet kan? Det er jo det. Det fede liv, det er den fulde pakke. Her angriber vi i gåseøjne hele organismen for alle vinklerne. Det vil sige, at vi kan ikke udelukke kroppen fra sindet og sindet fra kroppen. Vi er nødt til at tage hele pakken. Vi er nødt til at have fat i vores madfængsler. Vi er nødt til at have fat i vores vaner. Vi er nødt til at have fat i vores sukkermonster. Vi er nødt til at have fat i vores tanker. Vi er nødt til at have fat i alle de her ting, hvorfor vi spiser på det ene og på det andet og på det tredje. Vi er nødt til at have fat i hormonerne. Vi er nødt til at have fat i det hele. Så det er en kombination af hele baduljen. Og det er fordi, man kan ikke bare tage det ene ud af det andet. Og jeg vil sige, altså vi er jo sådan nogen her, vi altså middelt, det skyer målet. Vi er ligeglade med, hvordan vi når dertil. Vi skal bare have det her til at virke. Så det man får, det er hele pakken. Man får hjælp i døgndrift. Man får alt materiale tilsendt hele tiden på. Hele tiden uddannede folk til at være sammen med en og tage sig af en og hjælpe en osv. Og det er meget, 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 meget specielt. Det er ikke set før, hverken før eller siden.
den her konstante holden i hånden, som vi tilbyder her i det fede liv. Og de fleste bliver blown away over det sammenhold og det, vi har her i vores lille tribe. Ja. Så det fede liv, det er ikke bare en kur, og det er ikke bare mad, det er ikke bare. Og det er rigtig, rigtig svært at forklare. I kan høre, jeg har svært at forklare det. Det er en kombination af undervisning. Og hvorfor er det undervisning? Det er undervisning, fordi at hvis jeg fortæller dig, at du skal gøre sådan og sådan, så tænker du, fint nok, det kan du godt gøre. Men hvorfor skal jeg gøre det? Det er noget nemmere at forstå og indføre det og integrere det i ens liv, hvis man ved hvorfor. Så det fede liv er undervisning i hele baduljen. Det er undervisning i sukkermonsterdød. Det er undervisning i hormonbalance. Det er undervisning i vaner og mønstre. Det er undervisning i sammenhold og støtte. På den måde at forstå, hvordan får vi skabt det her sammenhold og det her støtte. Hvordan står vi sammen i det? Hvordan får vi det, vi har behov for? Så er der noget biokemisk undervisning. Så kan jeg se, at der er noget vaner og mønstre, som jeg har skrevet 2 gange. Det er fordi, vi går virkelig op i vaner og mønstre her i det fede liv. Der er noget madfængselsundervisning. Og så er der individuel tilpasning og tilretning af vores krop. Det vil sige, alle svar, vi giver, de er individuelle. Der er ikke sådan noget fælles, alle for en osv. Der bliver taget hensyn til dig og din krop. Ja, og det er sådan noget, man får på vores online forløb, 3 ugers online forløb, som vi starter på mandag. Og selvom det regner udenfor, kan jeg se, så er det jo sådan, at sommeren den står for døren, og vi skal snart have mere og mere tøj af. Og kunne det ikke bare være fedt at få flad mave, masser af energi, og en gang for alle blive kvidt alle de her vanvittige ting, som vi har snakket om her den sidste halvanden time. Kunne det ikke bare være fedt? Så det her, det er hvordan man ændrer sit liv på 3 uger. Forløbet online, det vil sige, at man får alt materiale online. Hver dag, så får man en lille video, måske en lille smule tekst. Man bliver ført igennem de her små forandringer i vores hverdag. Og så får man succes med at bryde de her vaner her, og ændre vores livsstil. Du bliver lukket ind i din egen online-gruppe, og her møder du de her 12 mentorer, uddannede mentorer, som guider og konstant er på, altså i døgndrift. Du lærer at lægge mærke til din krop på en helt anden måde, end du nogensinde har kunne forestille dig. Derudover så får du også lige opskriften på mindre appelsinhud, og hvad vi gør ved uren hud, hvad vi gør ved oppustet mave, hvordan vi får stærke og hvide tænder, og hvordan vi i det hele taget kan, der står her, ændre vores livsstil over julen, og stadigvæk, der skal stå over sommeren, og stadigvæk spise lækkerier. Ja, over julen. Glædelig jul. Og alt materiale, det bliver leveret i dit eget personlige undervisningsforum. Og så er det letteste, som nogensinde har gjort. Lyder det ikke fedt? Så hvad siger vores kursister? De siger, det er det bedste, jeg nogensinde har gjort for mig selv. Jeg har lige lynhurtigt lige taget lidt forskellige med, som jeg bare lige gennemgår kort. Vi har Lisbeth, hun har tabt mig. Som I kan se på billedet, så sidder jeg på ryggen af hende. Det er alt det, hun har tabt sig. 57 kilo på knap et år. Susanne, hun tabte sig 5,8 kilo på 3 uger, og hendes kolesterol blev normal. Og Tim, han tabte sig 7,8 kilo på 4 uger. Nu står der Ulan der, det hedder hun ikke, hun hedder Ulla. Hun tabte sig 7,3 kilo på 5 uger. Og Ulin tabte sig, Christine Ulin tabte sig 9,5 kilo på 5 uger. Og så reduceret din medicin med en tredjedel. Så der kan altså ske rigtig, rigtig meget. Her har vi så allerede efter en uge, det er ret vildt, der har vi Helle, som har tabt 3 kilo, bare på en uge, og kan se, at maven er blevet fladet og så videre. Så har vi Lykke. Hun fik et chok, fordi vægten, den sagde 108,8 kilo. Og 6 dage efter, der sagde vægten 102,6 kilo. Og så tænker man, what? Det er jo helt vildt på en uge. Så har vi Mette her, som har tabt sig 3 kilo.
Og hendes blodsukker, det er faldet. Hun er diabetiker. Type 1 diabetiker. Hov, jeg kan se, Mette, hun skriver, det er vel, det virker bare. Super support fra mentorer og gruppens kursister. Det er jo fantastisk. Mette, hun spørger, hvordan gør man til børn? Jamen, børn, de spiser det, som bliver der bliver serveret, fordi det er jo helt almindelig mad med det, og de må gerne få pasta og ris og kartofler osv. osv. Det, der er rigtig, rigtig godt for børnene, det er det her med, hvis de kan få lidt mere fedt i deres kost. Altså, hvis du laver, lad os sige, hvad skal vi sige, stikflæsk og basilisovs, så kan du jo for eksempel erstatte kartoflerne med noget broccoli, en broccolisalat, hvor børnene så får kartofler til. Det er ikke noget problem. Jeg har en, der bliver 16 nu her, og jeg har en, der bliver 10 nu her, og de lever bare derudaf. Det er jo helt almindelig mad. Det vi bare skal sørge for, det er, at vi skal have næringsværdien op. Det vil sige, at det skal være mad med noget guf i. Noget, der er lækkert, noget, der er godt, noget, der smager godt, noget, der er nydelse i, og noget, der bare smækker fuldt med vitaminer og mineraler. Det er jo det, det går på. Så vi vælger de gode ting, frem for de ting, der er ligegyldige. Det er ikke et betydning med, at vi ikke spiser pandanslæg og pizza og alt det her. Vi spiser det bare på en anden måde end før. Og du kan godt se, at der er stor forskel på det her med, at man træffer det som et valg, frem for at man falder i og spiser alt, hvad man kan komme i nærheden af. Det vil sige, at vi vælger at sige, at det skal jeg gøre her på søndag, der skal jeg til fødselsdag, så skal jeg boller og lavkager og alt sådan noget. Så det er en anden oplevelse, hvis man står op i supermarkedet og køber for 200 kroner blandt selv slik, og bare propper i hovedet på sig selv, og så kan man bruge de næste 3 dage på at fortælle sig selv, hvor stor en fiasko man er. Det vil vi gerne ud over. Så derfor træffer man valg omkring det, frem for at falde i omkring det. Ja, giver det mening. Normalt, når man er på slankekur, så oplever vi, der er rigtig mange ting, vi ikke må. Her i det fede liv, der oplever vi, at der er rigtig mange ting, vi må. Så normalt så, ej, og det må jeg ikke, og det må jeg ikke, og det må jeg ikke. Og lige pludselig er det, hold da kæft, må jeg det, og må jeg det, og må jeg det, og må jeg det. Og det giver bare en helt anden oplevelse. Hvis jeg startede med at sige det her med, at mit bryllup var udskudt. Prøv, jeg kunne godt sidde og græde og røg i døren, og ikke kunne finde på nogen fordele ved, at hvad skriver, hvordan er dog den chat, den staver? Det ved jeg ikke. Er der noget autocorrect på? Det gør de ikke med det, de tager ikke på. Bare roligt. Det er så fint, at de får noget fedt, fordi det stabiliserer deres blodsukker, og det giver dem mindre lyst til at spise alt det, der er crap med. Børn kan sagtens tåle det. Sagtens. Det skal du ikke være bange for. Nej, som jeg lige vil sige det her med, at jeg fortalte det her med mit bryllup. Jeg har godt siddet der og kommet i tanke om alle mulige forfærdelige ting omkring, at det var blevet udskudt. Men det her med, at vi fokuserer på det positive, altså vælger, hvad vi tænker om det, det giver bare en helt anden oplevelse. Det er det, vi bruger tid på i det fede liv. Det er at kode hjernen til at se alt det gode. Det er ikke kun i forhold til det her fælde. Det er generelt at se alle de gode ting, alle mulighederne i livet, frem for alle begrænsningerne. Ja. Så de næste 3 uger, det kan forandre dit liv. Resten af dit liv. Du kommer aldrig til at gå tilbage til, hvor du kommer fra. Du får det bedre, end du nogensinde troede var muligt. Jeg ved godt, det er store ord, men det ændrer ikke på, det er rigtigt. Så det, der sker nu, det er, at jeg sender dig et link, som kommer i din mailbox. Og der kan du skynde dig at snuppe forløbet til 5,99, og normalt så koster det 11,99. Kan I lige se det for jer? 3 uger fra på mandag, så står I bare og har oplevet så mange helt fantastiske ting. Prøv, det bliver da fedt. Og det kan det blive bedre. Det er da bare lige præcis at hoppe på det. Her er bare lige nogle udsnit af, hvad vi spiser her i det fede liv, som jo så er helt almindelig mad. Ja! Var det ikke spændende? Har vi lært noget i dag? Har der været nogle aha-oplevelser?
Jeg synes, jeg kan mærke det. Jeg synes, jeg kan fornemme det. Jeg håber mega meget, I er med på mandag. Det bliver det nemmeste og det fedeste. Og det er bare lidt det her. For nu kommer sommeren, så er det æder. Mame bare med. Og kom på. Prøv at tænke sig. Og kan stå et helt andet sted om 3 uger. Eller på mandag om 3 uger. Prøv, hvor fedt er det? Det er, vi kan forandre det på 3 uger. Det er jo så vildt. Marianne, skal du meget inspirerende. Tak for det. Tak for det, Marianne. Men at den er god nok. Det virker. Lige så godt tak for en lærerig udsendelse selv. Tak, Lise. En lige så godt tak for inspiration og forklaring. Men selv tak. Det var så dejligt at have jer med. Det har været super hyggeligt. I kan altid få fat i mig. I kan skrive til mig på det fede liv, patriciahøjbro@o.com, eller kan I ringe til mig på 42 36 08 38. Der kan I skrive det her. 08 38. Og jeg har telefontid mellem 8 30 og 9 i hverdagene. Og så fredag i morgen. Yes. Så kan man altid ringe, hvis der er noget, I gerne vil snakke om. Og som I måske ikke har lyst til, at det skal ud her over det hele. Ja. Fik du din pep talk med det? Det håber jeg. Prøv at kære rigtig, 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 rigtig godt. Og hvis det er, I synes, at der er andre, der er, lige vil have godt af at se det her webinar, så kommer det her, der bliver sendt i et replay, og det kan I så sende til dem, som I måske mener, at vi har godt af at se det. Tino skriver, jeg er stadig i tvivl, om det virkelig kan spise mig rask. Er det som keto, dine opskrifter? Nej, det er det ikke. Det fede liv er ikke keto overhovedet. Det er rigtigt nok, vi bruger ketose som elementer, men det er ikke keto. Tina ser hun svært ved at gennemskue helt præcis, hvad der er, det går ud på. Jeg har gjort alt, hvad jeg kunne for at forklare det, Tina. Det er et forløb, du skal igennem, hvor du skal arbejde med nogle ting og lære at træffe nogle gode valg for dig selv. Du er simpelthen nødt til at hoppe på for at opleve det. Ja, jeg kan godt forstå, det er svært. Det er svært at gennemskue, men det er stadigvæk utrolig, utrolig, utrolig nemt. Og alt, hvad der kunne virke sådan lidt, hvad fanden er det for noget? Så får man hjælp, og det gør man i døgndrift. Så det er et forløb, det er et undervisningsforløb, Tina. Du får undervisning her. Ja, så får du selvfølgelig en masse opskrift, og der er nogle øvelser, og der er der er noget opbakning, og der er hæbning, og der er sammenhold osv. Vi har ikke nogen madplaner, fordi altså vi har tonsvis af opskrifter, men vi har ikke madplaner, fordi jeg ved jo ikke, hvornår I er sultne, og hvad I har lyst til at spise, og hvor meget I har lyst til at spise. Så vi smider en masse, masse, masse opskrifter ud, men der er ikke noget, der skal måles og vejes. Vi skal bare lære at vælge opskrifter af høj kvalitet. Altså, vi skal have nogle gode næringsstoffer. Så det er helt almindelig mad, som er optimeret i næringsindhold. Det er ikke overordnede retningslinjer. Det er fuldstændig detaljerede retningslinjer. Altså på den måde forstå, at der er ikke noget, du skal gætte dig til, Inge Lise. Men madplaner har vi ikke noget, som jeg sagde før, fordi at jeg ikke ved, hvad vi ved jo ikke, hvad I har lyst til at spise, og hvor meget, og hvornår. Så opskrifter frem for planer. Der er ikke noget, der skal måles, tælles og vejes heller. Mette, hun spørger, hvad man skal gøre i forhold til at starte op.
Jamen, der skal man tilmelde sig forløbet med det. Så får man alt den viden, man har behov for. Forløbet det er skruet sammen, at man får løbende en lille smule ny viden. Og faktisk, selvom man kommer til at få arbejdet med rigtig mange ting i den her periode her, så føles det ikke sådan. Fordi hver dag, der laver man lige sådan nogle små justeringer. Man åbner lige lidt for en lille smule nyt materiale, så man lige laver en ekstra lille ændring. Og når man kommer igennem de 3 uger, så har man faktisk været igennem, nå gud, det og det og det og det og det, men det føles ikke sådan. Så det er top genialt sammensat på den måde. Ja. Ja. I kan melde jer ind i, det kan I også gøre, hvis der er I stadigvæk er i tvivl, så kan I melde jer ind i det fede fællesskab, som er en gratis Facebook-gruppe, vi har, hvor man sådan kan se gamle, eller ikke gamle, det er jo ikke det, jeg vil sige, man kan se succeser, inspiration og at stille spørgsmål og sådan noget, hvis der er noget, man er nysgerrig på. Tina, hun skriver, vil du komme eksempel på morgenmad? Jo, det vil jeg gerne. Det kan for eksempel være æg og bacon til morgenmad. Jeg er også rigtig glad for varm kakao faktisk om morgenen, som jeg fylder op med næring. Men æg og bacon spiser vi altid herhjemme. Det tager ikke så langt at lave, og det er super smart. Hvis det er, man er sulten om morgenen, det er der mange, der ikke er. Der er heller ikke noget med, altså hvis man ikke er en morgenmadspiser, så skal man ikke spise morgenmad. Vi spiser kun, når vi er sultne. Så der er ikke noget med, at vi skal spise så meget. Der er ikke noget, der bliver presset ned over hovedet på en. Og så spiser vi jo helt almindelig aftensmad. Eller til frokost kan vi spise en salat med kylling og en lækker fed dressing. Eller med oksekød, hvis det er det, vi vil. Eller om aftenen, jamen, så laver man måske frikadeller med flødestude hvidkål, for eksempel. Jeg skal lige finde på noget. Vi har fået frikadeller her til aften. Eller så laver for eksempel en spidskålslasagne, eller jeg laver boller i karry, hvor jeg bruger blomkålsris i stedet for almindelig ris, eller blander halv om halv. Man kan faktisk lave alt for pizza. Også rigtig tit. Og når det så er, at vi har lyst til, at pizzaen skal være pizzamanden, så spiser vi det, men vi er bevidste om, at det er et valg, vi træffer, og ikke noget, vi falder i med. Ja. Mette, hun skriver, I mean, lige præcis Mette, for det er så godt. Vi ses på mandag. Yay! Hold op, det bliver godt. Hvordan med drikkevarer? Nu skulle jeg lige have benene ud her og skrevet stilling. Jamen, altså, det jeg sidder med her, det er Pepsi Max. Altså, alt der ikke påvirker jeres blodsukker, det drikker vi. Så det er vand og kaffe og te og sukkerfri saftevand eller sukkerfri sodavand og så videre. Altså, i forhold til det her med sødemidler og sådan noget, det er en religion. Det går vi altså ikke i, det holder vi os en lille smule fra, hvis man har lyst til det. Så må man gerne det. Det, som vi fokuserer på, det er, at de tingene, vi drikker, ikke påvirker vores blodsukker. Det er vigtigst for os. Skål på det. Det er altså blevet noget fedtet, de her glas her. Ja. Nå, men det bliver skide godt. Jeg glæder mig til på mandag. Jeg glæder mig til at have jer med. Vi har allerede fyldt et hold, og er i gang med at fylde næste hold. Og nu skal jeg se, om vi også skal fylde 3. hold ude. Vi har ikke kapacitet til at starte mere end 3 hold. Så det er altså lige at melde sig på, hvis man skal sikre sig en plads. Ikke vent for længe. Bare så I ved det. Nå, prøv, jeg kunne sidde her og snakke hele aftenen. Det er hyggeligt. Så er det jo, når man snakker om noget, som er det fedeste i hele verden. Jeg kan også lige prøve, at jeg finder lige nu i. Aha, kigger ud her.
lægger lige linket ind til jer her. Selvom det også kommer i mailen. Finder det lige. Dit. Så vi kan få styr på det. Vi saftsus med at være ærgerligt, at man lige tænker, prøv det er skide godt det her. Det skal jeg være med på. Og så er det udsolgt. Det vil da være forfærdeligt. Og nu er computeren bare mega langsom. Er det ikke bare typisk? Kom så. Din satan. Oh my god, så kom dog, computer. Sorry. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Det er godt nok langsomt her. Jo, kommer der vist noget her. Den må trække max. For at kan sende. Jeg kunne forestille mig, at der var en ung mand oppe på første sal, der sad og kæmpede med mig om mit internet hernede. Så kommer linket her til forløbet. Skønt, jeg har trykket ind på det. Ja, nå, alle I kære mennesker. Ja, på hjemmesiden er det også den her pris her. Sælger det til 5,99. Vi ses, Tine. Det var hyggeligt at møde dig. Jeg håber, vi ses på mandag. Skynd jer at få trykket på et link og få købt det forløb. Skal I være med det? Og så kom i gang. Ikke? Det er jo helt perfekt nu. Nu er det snart sommer. Vi ses. Ha' det rigtig godt. Tak for jer. Hej hej.